Pues trava to. Ve. Okay, let's go again. Martin loses. Oh ja, for helvede. Synes nok, det var lidt mørkt. Jeg mangler et horn. Det er faktisk første gang, jeg kører sådan, sådan en her af lastbilerne. Er det egentlig ikke også noget, hvor man kan få en af dem, hvor det er coveret? Altså sådan har over, beslag over sig? Det er den eneste, hvor der er lag bagpå. Den her, du kan se 12 personer i. Holy fuck, den accelererer herinde. Ja. Jeg fik den op på 56. Ja, flere gear. Okay, sådan der også derfor. Er det så ikke egentlig her, vi skal dreje? Sekunder. Jo, det er. Drej? Ja. Jeg sidder med kortet lige her. Skal vi komme på et parkeret side hus, eller hvad? Nej. Vi skal bare op her. Det er fordi, vi kommer til næste, hvad her, kommer til sådan en T-kryds hernede af. Det styrer du bare. Det er dig, der siger med kortet. Hvis der kommer et honningstand her snart. Træk så dit gamle lort. Træk! Mangler bare, der kommer sådan en ulv løvende ud. Man hører bare den der. Man hører bare den der. Han der! Hold lige øje med det der honning, stag. Hvilken side kommer den på? Hva? Hvilken side skulle den komme på? Højre. Den er lige der. Kan du se den? Nå, der. Skal jeg lige hoppe ud og kigge? Ja, lige et øjeblik, skal lige køre hen, sådan at det passer med, at du bare lige kan løbe derhen. Stadig kun også der er på. Yep. Der er der ikke fløjende kartoffelgris derinde. Er du inde igen, eller hvad? Ja, så jeg har lukket om det her. Kan det der lyder som at skifte gear uden at trykke på speederen? Ja, det samme. Ja. Men mindre man gør det hurtigt nok, så hører man kun at den gør det én gang. Fandt jeg lige ud af. Det ser eddermame fedt på streamen lige nu. Du skulle næsten prøve at gå ind og kigge. Nej, det er sgu fint nok. Jamen altså sådan grafikmæssigt, det ser virkelig, virkelig fedt ud. Nå. Det er man ude og køre med de skøre lige nu. Det er fandme skummelt ud, når man kigger ud til sigerne. Altså er det bare helt mørkt. Har du egentlig ikke skruet op for din gamma? Jo, den er skruet helt op. Lag for fuck! Nå, jeg satte den lige deroppe ved siden af her. Ja, vi skal bare lige ned ad den, Jamen, nu er der kommer zombie... ...økobaler.
Hvordan skal du hen? Jeg kører opad. Ja, du skulle være den anden vej. Nix. Okay. Jeg sidder med kortet, har du glemt det? Nå, det er rigtigt. Jeg er rigtigt, jeg sætter, kæft, der kommer mange. Aaaaaah! Er det noget nyt, noget ikke? Det er fordi, jeg så bare lige det der hegn der. Ja. Der bliver stadig is der på, så det finder nok nu alle zombier, de kan sætte banken om bagi. Så det du siger, det er din zombie-kutter, det her? Ja, det er en zombie-kutter. Det er det da! Nå, nej, det er en zombie-kutter. Du ved, en fiskekutter, de smider jo net ud, vi smider bare ladet ud. Så nu kommer der fart på. Og så ringer hun igen. Et øjeblik. Dag. Lad være med at installere det. Det er pisseirriterende. Det er pisseirriterende. Bare lad være med at installere det. Lad være med at installere Overwolf. Ja, bare luk den ned igen. Jeg skal bare åbne med. Ja, ja. Og installér. Daisy. Bare lige, og så få lige Michael til at bare lige hoppe ind på en eller anden random server, og så få sat grafikken sådan, at det passer til din computer, så den kan køre. Nej. Ind på Daisy. Fordi... Nå, ja, ja, men altså, det jeg mener med det, det er, at... Nej, det er ikke sindssygt. Jeg har installeret et spil her for... Jøs? Ja. Jeg tror, jeg er bugt. Er du bugt? Ja. Eller har du slået bil? Ja, men det... øjeblik, Jøs. Jeg forklarer det lige, hvad der er lige om lidt.
Hej, den vilde and. Lige et øjeblik. Jeg sidder lige og snakker med en. Ja, så er jeg her igen. Hej den vilde and. Så prøver vi lige at komme ud igen. Det er fordi hver eneste gang jeg gik ud før, så gik den bare ind igen. Sådan der. Du har fået et gevær med, ikke? Ikke sniper. Lad os lige tjekke. Nej, lige meget. Det kunne der også der på. Så. Til hvad? The fuck? Jeg kan ikke okay. Hvad sker der for det? Jeg kan gå i min inventory. Okay. Jeg tror at jeg bliver en reload. Ja, det har jeg også fornemmelse af. Hvordan er din dag så i dag, Ville? Altså, hvis du stadig er der. Wow. Jeg fik mig lige sådan en kæmpe hvid skærm. Vives. Hold on, so please wait. Ah, endelig, tak. Nå, skal jeg egentlig ikke bare smide det der garden lime ind i bilen? Jo. Det er fordi ham der Michael, der, han spurgte om det var modden vi sad og spille, eller om det... Hvad fanden det er? Jeg kommer lige op med det her også. Altså... Jeg kan fortælle, hvem Michael er på den tidspunkt. Jeg tror lige... Okay. Hvad, skal jeg smide de her Winchester skud ind i bilen? Hvad siger du? Skal jeg smide 12 Winchester skud ind i bilen? Det kan du godt. Begynder du nu også at synge med, Vius? Ja, selvfølgelig gør jeg det. Det er sådan. Jeg ved ikke engang, hvad det er for en, fordi jeg kan kun høre alt muligt halløj. Hvad er det for en? Hvad er det for hvordan? Destruct. Down for the sickness. Okay, var der mere derinde? Nej, så skal vi længere op i væsen. Er der åben hele vejen hen? Det ved jeg sgu ikke. Nej, det er der ikke.
Wow! Går lige til sådan en masse pigtråd. Jeg tror altså ikke, vi kan få lastbilen ind igennem her, ja, virus, for at være ærlig. Så spørgsmålet er det, virus, hvad vi gør. Og den burde godt kunne komme igennem der. Nå, ja, det kan den fint. Det er ikke der, jeg taler om. Jeg taler om længere nede. Længere nede af vejen, der er der jo, hvad har den nærmest en roadblock. Man bare køre på airfield. Nå, nej, men jeg taler om, inden vi kommer ud på airfield overhovedet. Hvis du prøver at komme med, så skal jeg prøve at vise dig, hvad du smider ind i bilen overhovedet. Lige der garden, du bruger til at have noget med. Nå, jeg har bare lagt, jeg har bare startet med at smide garden halvøjet ned i bunden, jeg smider bare, bare lidt, lidt ned også. Hvad så, Anders Sand? Han lyder bare vildt, når du nyser. Okay. For at komme med her, skal jeg prøve at vise dig, hvordan, hvad det er. Altså, vi kan fint komme herned, fordi der snegler vi os bare lige rundt. Altså, der tager vi bare lige sådan... Ja, jeg nemlig derhen, og så ned her. Så kommer vi fint igennem her. Hvis så kigger længere ned af der, ikke? Ja, okay, fint, så gør vi det. Jeg havde ikke tænkt over den vej, jeg blev klar. Jeg begyndte bare at løbe ned. Jeg har tjekket hele modulen der. Yes, så kommer jeg flyvende ned lige om lidt. Kommer flyvende ned, ligger bare sidelæns sådan rundt i svingene. Whee! Ja, jeg har spillet lidt for meget i det andet spil, jeg sad og spillede inden. Plus det der. Yes! Så nok blev sjovt. And we're in gear. Skal lige huske, jeg skal op imellem træerne her. Som du siger, bare ned igennem vejen, der, ned ad den vej, der kommer lige herinde, ikke? Til højre. Skal jeg bare fortsætte hele vejen ned ad vejen? Ja, du fortsætter bare lige. Nej, du skal ikke fortsætte lige ned ad vejen. Du skal bare dreje ind her, ind over marken. Du skal bare lige passe på, der er sådan nogle skilte i det her, hvor jeg står. Jeg ved ikke engang, hvor fanden du står henne. Du skal dreje til venstre nu. Du skal ind på marken her. Nå, de skilte der. Ja, der er sådan nogle små nogle her med lige. Og kors. Så det vil sige, hvis jeg følger efter dig, så sker der ikke noget? Ja, du skal bare ikke komme ind. Der holder en bus. Ja, det gør der også. Skal vi tjekke, om der er noget i den? Kun livet? Ja, for så kører du ind i der bo. Oh, den har et smag af dæk, så er der nogen, der vil ud køre ind. Hvad har den ellers? Tag den, når du styrer. Der kommer en zombie bag os. Ja, altså, han løber bag på lastbil. Bare holde stille, så kan I nok komme med... Bare lad ham være. Jeg står bare og kigger lige ved.
og gør noget andet i stedet for. Du kan bare ikke spille, mens jeg har på. Det gør jeg heller ikke. Wow, den der booster, den bevæger sig. Ja, den er nok lidt lidt meget. Og please ikke lad mig hoppe ind igen. Jeg fandt lige nogle flere af på skud til dig. Ja, han nakker ham. Nice. Jeg valgte bare at smække ned i første gear, så indtil han accelererede, og så havde han bare fået den op i fjerde. Nå, du sidder lige her. Ja, der er nogle skud til. Ja. Hvor, altså, har du dem på dig, eller hvad? Ja, men så bliver dem herude. Er bare sådan en mini bilen. En gudsmusk. Måske vi skulle begynde at tage noget tøj med indtaget. Du? Hvad? Ah? Nej, det var bare noget spil. Jeg tager dit... du havde sewing kit, ikke? Jo, lidt. Hvad tror jeg, jeg skal tage med? Gorka eller... Eller BDU? Jeg tager sgu bare Gorka med, fordi du har BDU. Ja. BDU. Jeg render over på den anden side. Tjekker dem der andre på, det er der ikke. Velkommen. Jo tak. Det var sådan, og så røg alle virusene. Ned på 0, som den har været på et stykke tid. Skal jeg bare køre op til der, hvor at, vi plejer at fylde vand på, eller hvad? Det kan du godt, ja. Så du kigger det igennem, så render jeg langs hele her kigger. Ja. Selvom du har større chance for at finde noget, faktisk. Ringer igen, lige lovligt. Virus, fyr lige en hurtig salve af, så du lige kan nakke alle hen til dig. Der var lige en af zombierne, der havde skud i sin pistol.
procent af hvad han betalte mig tidligere. Efter jeg havde givet Emil 50 procent af det. En for lang eller hvad? Ja, det må han jo ikke. Det må han ikke sætte. Ja, det skal du ikke være. Altså Rasmus, så står jeg egentlig. Ellers snakker telefon. Hvad sagde du, Virus? Når du snakker telefon, eller hvad? Ja. Okay. Vius? Ja? Gider du trække hende ned? Ja. Hun bliver trukket ned nu. Ja, men det ved jeg godt, men I skal bare lige huske at slå den til igen. Ja, super. Hey.
Sådan der. Nå. Så hun, i hvert fald så vi lige kan guide hende igennem. Okay. Er vi stadigvæk alene på serveren? Jeg har lige kigget, det synes jeg, vi ser sådan noget. Ja, det ser også ud her. Fint nok. Så kan vi godt starte motoren igen. Ja. Jamen, er du dernede, eller? Nej, jeg er på vej derned. Jeg nåede at ringe, inden jeg kom derned. Så var jeg alene og tjekke, om jeg var død, og så jeg, så du ikke var andre på. Hej, coffee maker. Så skrev han, ah, det er jo jer. Hvad for noget? Coffee, hvad nu, Mr. Coffee Maker. Hvor skal han det? Han lige skrev på, hvad nu, Twitchen. Jeg håber lidt, han har skrevet det her, hvad her nu, for en lille smule tid siden, han stadig er på. Hvad siger du? Jeg håber stadig, han er på derinde, fordi ellers så har han ikke kunne se, at jeg har svaret jo. Men han skrev på Twitch. Hæ? Det var et eller andet, der fløj over bilen. Nå. Så kom der acceleration på den igen. Maria, er du der? Super. Jeg skal bare lige teste, om jeg kunne høre jer overhovedet. Jeppe, det er Jeppe! Mange dumme knive, Rasmus. Ja, det gør jeg. Fuck. Nej. Kraft! Der står zombie ovenpå nu. Så er det bare med at komme ud, og så bare lige løbe væk herfra. Der ligger en bil, lastbil her, som er der er væltet. Okay. Det der, det er virkelig noget lort, der står. Nå, jeg tager lige den lastbil her, om hvad er den. Du kan godt huske, jeg sagde, at vi manglede nye hjul, ikke? Ja. De to dobbeltdæk, som der er på den her, ikke? De er pristine. Kom så med jer. Kom nu, følg efter mig. Jeg har sådan en fornemmelse, at der lige om lidt er en, der kommer efter mig. Nå, der står i hvert fald to zombier oven på bilen. Ja. Halløj, Rasmus Klump. Godt lide din navn. Simpelthen. Ja, Coffee Maker, det er rigtigt. Du så os jo i går. Eller... Jo, i går og i nat hedder det vel så. Men i dag, der er vi jo sådan mand mindre. Pas, jeg ved ikke, hvad for en server det er. Har du en virus? Ja. Tror der er nogen, der har skrevet til at sende på... jeg tror, der er en, der har skrevet ind på... Ja. Jeg hører bare lige en eller anden lyd, nemlig. Men hvad bringer jeg to hedder ind på... denne kedelige Twitch-kanal, faktisk. Jeg trods alt kun to tosser på tur. Og så en virus, der skyder. Det tyder ikke på, at der er en skid herovre. En virus, der skyder helt seriøst. Hvis du sidder og ser Twitchen, Maria, så vil du kunne høre det. Jeg kan høre det sådan fra lang afstand. Man kan høre den der. Hey, tak for followen, Rasmus.
Bortset fra, nu skal jeg lige ud af, har den gjort noget ved mit OBS igen. Hvad er det galt med det? Det er fordi, hver eneste gang, der er nogen, der follower, så forsvinder den ikke igen, medmindre jeg går ind og slår det der CLR-halløj der til. Så står den der bare hele tiden. Nej, det er rigtig coffee. Der, vi er ikke mange, som er der streamer DayZ. Men altså, nu er det heller ikke så mange, som er, der synes, at spillet er så fedt længere. Så... Så vidt jeg ved, jeg er ikke en fisker i Asgård. Ej, det var da træls. Okay, Rasmus. Det skal der også være plads til. Du kan ikke godt være spurgt om før, jeg går virus. Nej. Jeg spurgte ham, hvad han, eller hvad der bringte dem hed. Så får jeg bare får jeg besked tilbage med, at der er ikke så mange streamere fra Coffee. Og Rasmus, han skriver, han keder sig bare rigtig meget. Nej, men altså, jo er vi jo, altså, når vi endelig spiller DayZ, så har vi det fint, har vi det faktisk bedst nok med at bare spille, nej, vi spiller ikke kun nat og first person, du er bare uheldig, Coffee. Vi har det vi spiller sådan, faktisk hvor der er plads, men lige nu der er det mest af det, fordi vi har en bil. Men det har været dag på den server her, faktisk. Men altså, når vi endelig spiller DayZ, så er det mest for PV'ens skyld og hyggen. Jeg begynder at synes, det er pisse træls, du ikke sidder og streamer. Hvad siger du? Nå, hvad server spiller du på, Coffee? Nå ja, det er den der, hvad har noget RP-server, er det ikke? Og jeg siger, at fanden er det her. Jo, jeg tror folk, de synes, det er lidt træls, at jeg sidder og streamer. Fordi de kan jo høre din udbrud, det der med, det er fandme en kinky, zombie og alt muligt. Men, hvad det hedder, jeg har lige fundet skud til din Winchester. Nice. En hel kasse. Der mangler vi sgu bare sko. Ja, det har vi gjort et stykke tid. Men Coffee, jeg sad jo og spillede sammen med Boos Gaming i går. Og hvad havde der hørte jeg også om serveren, og både mig og Vius faktisk synes, det lyder som mega fed i dag. Og det er helt klart noget, vi kunne finde på at være med til. Headlight. Det har vi. Jeg tager lige med for en sikker skyld. Jeg synes, det er vildt nok, at jeg har 6 followers nu. Ja. Nå, så ligger jeg ikke mere her. Der står stadig de der 2 tosser deroppe på. Ja. Hvis ikke det var, fordi jeg vidste, at vi ville miste bilen, hvis jeg gjorde det, så havde jeg gjort det. Så jeg skal faktisk have dig til at komme herover. Ja. Så har vi da fået aggro på mig. Ja, han kom ned! Smackdown! Altså, hvis du synes, din her var king, ikke? Og så har man at være. Fand. Han har kraften duct tape på sig. Okay. Nå ja, det var den, ja det er rigtigt, det der med, fanden det hedder, det var den der, ja det var den trader der var deroppe.
Jeg ved ikke engang, om jeg tør pille de her hjul af. Jeg skal lige finde ud af, hvor langt... Okay, hvis jeg nu stiller mig... Okay, Vius. Jeg håber, du kommer ned med min ting lige om lidt. Med din ting lige om lidt? Ja. Jeg er ved at pille hjul af en lastbil, der er væltet. Nå. Jeg skal nok grine, hvis du er der. Ved jeg, det undrer mig ikke. Nej, selv skyld. Oh, nice. Jeg fik hjulene af. Nice. Og jeg ikke... Jeg fandt lige en SQS. Det har vi da allerede. Jeg fandt lige en mere. Eller nej, sådan har vi ikke. Jeg fandt lige en mere. Ja, der er også der, jeg skal kunne opstå døren. Jo, det var det rigtige. Jeg sad og satte hjulet på. Simpelthen tre, der kigger på nu. Yay. Ja, ja. Not little my cat. Ja. Men ja, altså, når vi ikke er så mange, som at der streamer, vi har nu Daisy, har det heller ikke svært. Ja. Nå. Nu kommer jeg altså om forbi dig. Det der, du må se over dig lige om 2 sekunder. Jamen, jeg starter den her op, mens jeg får, du kan skyde den der satan zombie. Nå. Har du tjekket det hele der over? Ja. Så er der kraften med en mere der. Og lige pas på, at man kører for hurtigt. Ja, man kan altid håbe, Rasmus. Han skriver, I bliver snart superstjerner. Ja, helt vel. Hvem kører bil lige nu? Mig! Fedt. Ja, det er den eneste, du kan holy shit! Hvad laver du også? Kan du gælde vores bil nu? Nej. Okay. Bare roligt, det gør han ikke. Der var bare lige tre zombier. Jeg kom bare lige løvende ud, og så var der bare lige sådan tre zombier, som bare kom løvende. Så nu har vi to, nu har vi to zombier med i vores, hvad hedder det nu, zombie... Dims. Ah, er du over lastbilen eller hvad? Ja. Den kan bare rigtig godt lide det, Rasmus. Lastbilen eller hvad? Zombie. Det ved jeg sgu ikke helt. De er sådan rimelig... Den elsker bilen. Jeg tror, jeg var med dem, jeg tror, det er sådan var rigtig kinky sataner. Fordi de var eddermame med tæt på hinanden lige før. Ja, okay. Sådan op og ned af hinanden, Vius. Nå. Er de inde i lastbilen? Ja, de er inde i den. De står, og de står bogstaveligt talt i hinanden. Hvis du kører, så snakker jeg. Yes. Jeg skal lige give jer ned igen. Ja, men jeg skal lige have sat den af til... Klar? Ja, det er sgu fint nok. Du giver den bare gas. Let's go, go, go! Jeg skal lige smide den ind i bilen. Altså, SQS'en? Ja, for jeg har ikke plads til det på grund. Skal lige finde ud af, hvordan fuck vi kommer ud herfra. Det gør vi... Okay. Kom, tag. Ja, du kører ind over der, der skruer den gerne. Ja. Bare lige, hvilke af stederne der han er. Hov. Ja, der blev lys. Og det er blæt af. Jamen, Torben, du kører ind over der. Der er mindre hul i hegn, der er jo ellers det. Jamen, der viser også, der er en udgang her, han nemlig.
Så er faktisk den udgang her, han er i. Hvorfor kører du på græsplænen, ikke på vejen? Fordi det er survival. Det er lige, vi er ude i testet i offroad. Ja, Rasmus, hvad laver du? Ja, okay. Det skal også fedt nok. You spin me right round. Rasmus, lige en omgang. Ja, nej. Ja, en. Jeg skal også have gang til at ramme ud af åben port. Ja! Eller er den åben? Det er sgu ikke. Det ser ikke ud til, at der er nogen vagter her i dag. Jamen, skal du køre ned mod Vejborg? Der røg håbet i grøften, der er kun to, der ser med. Det var, hvad Rasmus han lige skrev. Ja, det er rigtigt, Rasmus, men... Vi gør det også kun, fordi vi synes, det er sjovt, det her. Men ja, det kan vi godt, Vius. Jeg mangler altså stadig et horn, Vius. Ja. Hvad, tjekker du, om der er nogen på? Ja, det er det godt lige. Ja, der er kun også på. Det er altså noget. Ja, der er fire, der kigger på nu! I hvert fald ifølge den her. Hvad er Vius? Kunne du ikke tænke dig at køre? Hvorfor? Du ryger eller? Ja. Det er jo så godt. Så du vil have, at jeg skal løbe hele vejen rundt, eller hvad? Ja. Ej, det kan jeg godt. Eller er du hoppet ud? Jeg er ude. Okay. Vi sidder bare og kigger på hinanden. Det gør jeg da også! Nå, prøv at tilbage om lidt. Yes. Der er der kørevirus. Jeps. Fedt. Det går ikke over uden det. Jeg tror, hvad for noget? Jeg skal lige se, om jeg holder en bil derovre. Hvad var det, du sagde? Jeg sagde for hulen. Fordi jeg tror lige, jeg kan ikke se, hvad det er, der holder her. Åh jo. Åh, nice. Okay. Der holder en bil lige frem. Jeg skal lige se, om... Kan I se det nu? Hvorhenne? Jeg ved ikke, om har han sat rygeskærm på eller hvad? Ja, han har sagt det ryger også. Okay, så derfor. Der holder en bil her nemlig. Hold for hulen. Ja, okay. Jeg vil også se, hvad det er for en. Det er en sedan. Jeg håber, der er noget til. Er det en god bil? Ja, det er den, der kører mest hurtigt. Ja, okay. Og det hele er der. Kom nok. Jamen, hun kan køre. Eller om jeg springer i luften. Ja, det er jo lige det. Wow, wow, wow.
hedder du egentlig på det her Twitch her? Jeg har ikke nogen Twitch-kanal. Nej, okay. Det bliver jeg stige, så jeg streamer ikke. Det siger mig ikke så meget. Det er de andre tror om. Den eneste grund til, at jeg lavede en profil herinde, det var på grund af Rasmus, at jeg skulle lave en. Ja, det er fordi, jeg kunne følge ham. Lige præcis. Oh ja, yeah. Sådan der. Nu har vi en feriebil. Det er lidt store skrummel der. Oh, hold op. Nej, stop dog. Så lader jeg bare Rasmus sætte bilen og køre. Ej. Hvad for noget? Så lader jeg bare Rasmus være i bilen, og så kører jeg uden ham. Ej. Det kunne være komisk nok alligevel. Har du fundet en bil? Jep, jeg har fundet til den. Nice. Jep, så det er mig, der kører. Fuck dig. Sådan er det. Du fandt lastbilen, du kan køre den, det er fint nok. Jeg har ikke noget imod, at du kører til dangen. Fordi at jeg har helvedes til at køre den. Den holder lige herovre, så tænker jeg, der er simpelthen køre. Er det katten? Ham, ja, det ved jeg godt, ham der er jo ikke kørt rundt i den. Men ham der har sat i den, han har kørt op bakken og sat den fast. Så den har sat den af, så hoppet den en gang. Den har det hele? lad os se, det eneste, der faktisk er damage, det er den ene dør, og kølhjelm, og ja, lys. Lyset, det skifter jeg altså lige ud. Ej, lad mig pille ved den, den har det fint. Du går under, hvis du går under pillen, så går det stykker. Jamen, det er sgu gå under, så piller jeg med, så går det stykker. Jeg piller ikke, jeg reparerer. Ja, det har jeg også lige gjort. Og nu er din skud inde i bil. Selvom at der bare var meget mere plads inde i, hvad hedder det nu? Ja, men den her den kører så også lige 70 gange hurtigere. Ja, det kan godt være. En kniv! Jeps. Thank you. Nå ja, vi har også tøj med til dig, Maria. Tusind tak. Det bestemmer, når jeg lige samler op på en. Er der med, vi skal med herovre? Ja, vi skal have det der spray, når jeg med, der har jeg taget på mig. Har vi... Ja, vi lader bare den ene garden lime blive der, gør vi ikke? Ja. Fordi jeg smider nemlig lige noget for min protective case ind i den. Lad os se... Jeg skal lige se, om jeg skal... Nå ja, for helvede, jeg har sgu da et magasin med nogle skud i til dig. Nej, det er ikke weed, Rasmus. Og noget rører sgu ikke. Jeg tror også, det var derfor, den lastbil den stod deroppe indtaget, fordi den sad fast. Ja. Den er syg nok med, at den faktisk er helt. Ja, må vi lige se. Ja, det er fedt. Jeg synes, det er fedt, det der med, at man kan åbne trunket i den. Er SKS'en så til hende, eller hvad? Det er bare gummi, jeg rykker lige rundt på tingene. Hvorfor det? Fordi så er der mere plads oppe i toppen. Ja, okay. Lad os se. Jeg har lige smidt lidt med ind i bilen. Hvad for... Hvorhenne? Lige under tøj. Ja, så dem napper jeg altså. Vi skal også have fundet et sted, hvor vi kan få lavet noget mad, jo. Ja, det kunne bare gå ned ved Rasmus. Rasmus, det vil jeg så ikke sige. Jeg har prøvet det, jeg synes det er svært helvedeste. Og det lugter det bare helvedeste. Så nej. Yes, er du klar? Ja, yeah, det er jeg. Let's go, then. Let's go already! Den larmer også meget mindre, den her. Ja,
Jeg ved ikke engang, hvordan fuck vi fylder benzin på. Har du trukket dit kørekort i en automat? Ja, nej, jeg er bare vant til at køre med dig, så... Jeg ved ikke, om farhjul, de har det så godt. Skal vi kigge, eller hvad? Nej, ikke nu. Altså, vi har repair kit, så... Måske det er fordi, vi kører herude, faktisk. Så jeg tænker så lidt, vi finder, hvad er den? Den vej derovre, over til venstre. Ja, Maria, jeg kan højre og venstre nu. Pas på! Højre og venstre. Ja, ja. Efter at se Pirates of the Caribbean. Hey, vi har en Gunnar. Helvede, Rasmus. Ja. Farvel, Gunnar. Jeg sad altså bare zoomet ind. Jamen det gjorde jeg også. Så kommer han der, se. Gunnar, han vil altså stadig gerne med. Jamen det, så må han lige køre en billet et andet sted. Men så må han kravle om bag i min bagagerum. Og der gik kun i hegnen det her. Jo, så i hvert fald så... Ja, der er sådan en lille et. Men så er det bare... Spørgsmålet er bare, om det er så ikke bare et andet hegn, vi kommer hen til? Er der et hul der? Ud til vejen. Okay, ja, jeg ved altså ikke, hvad for en by vi er ved længere virus, så... ja, okay, venstre. Nej, vi skal til højre. Det er ikke nogen Gunnar, det er en Godine. Det er fordi, det er en tøs, der løber efter os. Nej, forresten, du kan spille som tøs herinde, når du kommer herinde i det. Det bestemmer hun, der det havde jeg sjovt nok også tænkt mig. Hvorfor har du fuld skæg? Jeg har den skægget dame. Det har jeg bare. Det er lidt genialt. Bios, er du frisk på at streame igen i morgen? Eller, er du frisk på at spille igen i morgen, hedder så? Bare på et eller andet tidspunkt, når vi står op. Jo. Ja, det gør vi, Rasmus. Altså, du kan jo bare follow, så kan du, får du en mail, når at, hvad hedder det nu, jeg er online, jo. Det er fordi, at Rasmus har spurgt nemlig om, vi streamer i morgen. Men ja, det regner jeg da med. Jeg skal jo vise blondinen der, eller rødtoppen er det jo nu. Og jeg skal jo lære hende spillet at kende. Hvordan? Du skal først finde ud af, hvor jeg bor. Også det. Jeg kan nemt finde ud af det. Hvordan? Jeg har mine sources. Hvordan vil du komme ind igennem min dør? Lås den op på en fucked up måde. Ring på. Ding ding ding! På den der fantasiringklok, som der. Nå ja, for helvede, jeg har sgu da den her dåse, jeg lige skal have åbnet. Monster. Oh yeah. Grønt monster er altid godt.
Men du er velkommen til at smide en follow, Rasmus, hvis det er. Fordi så er det også lidt nemmere at se, hvornår vi streamer. Hvad, Coffee, er du der stadigvæk? Nej, ikke endnu i hvert fald. Ja, tak, du holder. Er der nogen på nu, eller? Det ved jeg ikke. Jeg tjekker lige. Han spiller samtidig. Nej, jeg snakker herinde. Nå, nej, der... Ja, ja, han, med Coffee, han spiller der også, men nej, der er ikke nogen andre på virus end os to. Men nej, vores kølerhjelm! Du holder heller ikke op med skien, det er bare snakker. Hvad, skal vi lige tjekke julen en tag? Hey, hey, Vius, Vius, stop bilen, stop bilen. Jo, for vi kan få den der på igen. Fuck nu den, mand. Er du sikker? Ja, så vil jeg vinde alligevel, så. Ja, Maria, prøv at trykke på Vius' navn herinde. Skal du se, hans billede? Skal du se, hvilken pretty boy han er? Hvorfor det? Jeg skal ikke en pretty boy. Nej, overhovedet ikke. Du er overhovedet ikke sådan en, som at det hver morgen stiller sig hen for en spejl og siger, okay, hvor er du lækker. Det behøves jeg ikke. Det gør de andre folk. Han er mister selvglad. Ja, jeg har sådan noget. Det er sgu da flot billede, du har. Ja, ikke? Det håber jeg. Ja, så skal du komme med et gæt. Hvor gammel er han? Hvorfor skal jeg gætte på sådan noget? Prøv at gætte, hvor gammel er han? Det ved jeg sgu da ikke. I 20'erne? Nej. Længere ned, længere op. Op! Jeg igen, lige to sekunder. Han er 30. Hvad skød hun på? Okay, så. Hun skød i 20'erne. Åh, oh, jo tak. Nå, jeg render lige hen og henter den her igen. Ja, hvad tror du? Det ved jeg ikke, jeg bliver smidt ud, jo. Kølerhjelm! Ej, jeg har stået over. Så hent din kølerhjelm. Jeg henter også min kølerhjelm. Ja, det kan jeg se. Men, jeg ved ikke, om jeg fik sagt det før, Rasmus, men tak for followen, så. Den har bare ikke vist det deroppe, nemlig. Eller hvad? Det siger jeg snart færdig med at downloade på min Steam, så jeg kan snart spille med jer. Nice. Fedt. Yeah. Så får rødtoppen med. Jeg synes, det blev lidt sælle. Hvad blev? Hørte du ud, hvad jeg sagde? Nej. Jeg sagde, fedt, så kan vi få rødtoppen med. For dig? For dig. Du skal opføre dig ordentligt. Du skal opføre dig ordentligt. Nej. Du er min bitch. Du er min bitch nu. Du er min bitch. Nej, for... Nix, for det er mig, der har købt et spil til dig, du. Stadigvæk. Jeg ved ikke, om jeg kan finde... Ah, der var den! Dupidi! Haps. Det ser fandme mærkeligt ud. Jeg ved ikke, om du kan se det ind på streamen, Maria, men det ser fucking mærkeligt ud at leve med en kølehjelm i hånden. Ja, for at se, hvordan de bare smækker op i ansigtet af mig hele tiden. Det kan jeg ikke rigtig se, men det... Jeg kan ikke rigtig se kølerhjelmen. Jamen, kan du ikke se det der, som hele tiden smækker op? Nu kan jeg godt se det. Ja, ikke? Ja. Det ser virkelig, virkelig... Det ser fucked ud. Ja, jeg bor i Jylland. Det gør jeg, Rasmus. Jylland er her, hvor det sjove sker jo. Hvad sker der, Vius? Og det var min storebror, der sagde et eller andet. Wow! En eller anden streamer, der siger, det er en, nej, det er en eller anden streamer, der siger, skaber sig. Okay, Vius. Ja? Vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6 dæk på! Hvorfor har vi 6 dæk på bilen? Fordi der er et ekstra i dem. Spørg dig selv. Nej, Vius, de sidder i den.
Det er ikke, så fordi vi kører ekstra stærkt måske. Så er bilen bare underlig. Det vil jeg også sige. Ellers er det fordi... Ah, der kom jeg. Sådan der. Det er fandme mærkeligt det der. Er det ikke okay? 6 dæk på en bil, som der kun har 4 hjul. Stadigvæk. Jeg ved ikke, hvor fanden andre skulle være. Det ved jeg heller ikke. Det er det, jeg siger. Man kan ikke lade dækkene være alene, uden de vil formere sig. De kan høre mig i en livestream, kan de ikke? Jo, det kan de nemlig. Nice. Yes, man. Det er... Sidder to jyder spiller, og to jyder sidder og kigger på. Jeg ved ikke, hvor Korfi er fra. Der var en zombie. Jeg kan slet ikke se noget lige nu. Inde i barakken. Nej, så jeg tror sgu lige at tænde lommelygten, fordi så kan det være, at andre har lidt nemmere ved at se det. Måske. havde vi nogen jak i bilen, Virus? Ja, til hende. Ja. Ja, det ved, nej, det ved jeg ikke. Jeg tror, jeg tager en vest til hende. Jeg mener nemlig også, kun vi har bukser, og så hvad hedder det nu, fanden det hedder. En vest. Så må vi lige finde en jakke til hende. Jamen, jeg har lige fundet en jakke nemlig. Det var derfor, jeg spurgte. Nå. Jeg mangler 1,5 gigabyte, jeg kan spille med. Ja, du, eller nej, hun mangler mere, fordi at hun skal også lige ind og have sat grafikken ned. Også det. Men den er snart med at være færdig. Ja, det er positivt. Det går frem, ja. Ja, ja. Yep. Ah, fuck, vi jo, så skal vi ned og hente hende. Det er ikke noget problem. Det er ikke noget problem. Problemet bliver, og når vi skal finde ud af, hvor hun er henne af. Det er lige det. Ja. Der kan være alle steder. Det ser altså så forkert ud, den der, hvad er det nu, skygge, som min lommelygte giver. Hvorfor ser det forkert ud? Kig på det, den, som står lige nu. Hvorfor ser det forkert ud? Du er nødt til at kigge på rakken, jeg kan slet ikke se noget lige nu. Nå, jamen jeg skal nok lige kigge dem. Kan du se, der hvor jeg står stille, Maria? Det ligner en eller anden, som der prøver på at pisse med sådan en hånd lommelygt i munden. For helvede, Rasmus. Jeg skal nok kigge med her nu, barakkerne igennem, Virus. Det er fandme blevet mørkt i det her spil. Det er helt fuldstændig mørkt. Kan du forstå, hvorfor jeg gerne vil have weapon flashlight? Ja, men det vil jeg ikke få alligevel. Nej, men du fortryder det lidt nu, gør du ikke? Nej. Nej. Nej, det gør jeg ikke. Nej. Så hellere sætte Rasmus ind og lede efter ting. Selvfølgelig. Yes. Bare fordi du er gammel. Ja. Men du er ikke særlig høj. Nej. Jamen det er sådan, nej, du er ikke nej, Maria er ikke højere end dig. Hvorfor hulen har den lys på bilen? Det ved jeg ikke. Det er ikke det, du har tæt ved at pille ved den. Niks, jeg har ikke slukket eller tændt det. Ergo, det er dig, der har glemt at slukke det. Er det lige pludselig, at jeg kan komme ind i bilen, når du har været derhen og sætte den der på? Det ved jeg ikke. Prøv, kan du se ind i bilen, hvor mange hjul der er på den? Ja, der er 4. Jeg kan se 6. Hvor 2 af dem, de ser smadret ud. Ja, det er de også. Så skal der derfor, den kører så dårligt. Så bare pille dem af. Hvor er du henne lige nu? Og hvad vil du så gøre, Rasmus? Jeg vil reparere dem. Helt smært, er de ruined eller hvad? Ja. Nå, men så finder vi sgu da bare nogle nye. Jeg ser i hvert fald ruined ud, men... Hvad? Jeg tjekker barakker efter, hvad der er noget ting til dig. Ah, okay så. Men det tror jeg ikke selv, jeg kan finde ud af. Nej. Fuck dig. Jeg synes, det er så genialt. Præcis, da jeg sagde den der nej, så flækker de bare grin. Hvorfor tager du ting ud af den? Vi kan køre med den, Rasmus. Det kommer helt andet på, om jeg kan komme ind. Jeg kommer tilbage nu, Virus. Det er jo. Måske lige huske at slukke min lommelugt. Jeg har hurtigt fundet ud af, om vi kan køre.
Ellers er det jo ikke fordi, at lastbilen er så langt væk. Den er rimelig godt stykke alligevel. Jamen, så langt væk er den heller ikke. Det tager hvad? 5-10 minutter at løbe derhen? Ja. Så langt væk, det er det ikke. Hallo? Nå. Hallo, hvad? Jeg sagde bare, hallo? Jamen, Hallo, Isa? Nå, jeg begynder at bakke, Vius. Det går du bare. Sådan der. Så prøv at se, om du kan gå ind i det nu. Jeg skal lige op tårnet og kigge på dig her. Nej, de griner en streamer, altså. Skal jeg pille den af igen, eller hvad? Det er en streamer, der griner en stream. Vius, skal jeg bare pille den der, Rasmus spørger om, hvorhen jeg bor, eller siger du, at du bor i Thy? Vius, skal jeg pille den der hud af igen, eller hvad? Ja, det er lige meget, ikke? Jeg kan godt pille den af, hvis jeg er. Altså, når du sætter den på, altså, hvor skal pille den af? Det ved jeg ikke. Prøv lige, hvorfor fanden er batteri... Nå, vi skal nok have fundet et nyt batteri på et eller andet tidspunkt. Hvad nu? Batteriet er ruined. Jamen, det kan starte. Det kan køre. Ips. Men vi skal stadig nok anskaffe os nyt. Woo! Jeg har altså lige bøffet det der Mac, der lagde i bilen. Hvad hedder det nu? AKM? Nå, ja, det er også dem, jeg har taget den med. Jamen, det er kørt over til byen herovre, eller? Kan du ikke bare se, om du kan komme ind i den og køre? Du ved godt, du er dual carrier, ikke? Jo, jeg er også klar over. Nå, du er lige smidt ind. Sådan der, nu kunne jeg. Woohoo! Rasmus, er du stadig på? Så må du sove godt, Rasmus. Jeg kan ikke se en skid, fordi det er så lavt. Eller bilen er så lav, hedder det så. Måske vi bare skulle holde os til vejene fremover, Vius. Nå, jeg tjekker lige, om der er nogen. Nej, det er der ikke. Men Maria, når du skal join spillet, ikke? Ja. Så kan du bare have en højre klik på mit navn ind på Steam, og så have noget deltage i spil. Det kunne jeg også gøre, ja. Jamen, det er lige så nemt, så kommer du direkte ind på serveren. Yes. Når den er færdig med download. Jamen, det er fordi, så kan du bare ændre grafik ind i derinde jo. Bare sørg for, at alt det står på lavt. Det havde jeg også tænkt mig. Og alt, hvad der kan slås fra, slås fra. Hvis min computer lige pludselig bare siger kaboom, og jeg er fuldstændig væk fra serveren, så er det fordi, min computer vælger at gå død. Ud af ingenting. Ja, det går sgu nok. Den er lidt fucked for tiden, så det er derfor. Det er bare her, der er en station her. Ja, jeg har ikke råd til det. Altså, jeg har delen til en. Det ved jeg godt, men jeg har stadig ikke råd til en. Jeg mangler bare kabinet og en harddisk med styresystem. Så er der en... Havde du ikke solgt din anden lille, eller hvad? Nej, det er den, jeg har alle delen til. Har du alle delen til? Ja. Så hvor mange dele mangler der for at... Der mangler en harddisk. Som der skal være noget styresystem på. Og så mangler der en, hvad hedder det nu, måske har jeg endda en harddisk, men jeg ved ikke, om den dur. Og så mangler der et kabinet. Så hvis jeg skal få pengene til, så kan du godt købe det for mig, fordi jeg aner ikke, hvor snakker. Princippet set ja, men du skal også have et styresystem, skal du tænke på jo. Det ved jeg godt.
Så hvis Michael han kan hjælpe dig med et styresystem, så vil det jo bare være perfekt. Hvad laver du, Vius? Jeg tror godt, han kan, ja. Kører bil, hvad laver du? Jamen, hvorfor fanden kører du herop? Fordi der er en grund herovre. Og fordi det er industriområdet, så er der nok større chance for at finde nogle bil. Okay, Michael siger, at jeg kender overhovedet ikke til stationær. Okay, så er vi fast? Nej, nej. Nej, nej, ikke nu. Det gør vi nu, eller hvad? Nej, nej. Ja, skal vi ikke bare holde her? Det tænker jeg, det er sgu lige så godt. Ja. Skal lige... Lad han pisse med dig, eller? Ja, lige nu laver han pisse med dig. Fordi jeg er fucking træt, så laver han pisse med mig. Det er nu griseri. Vise, du husker, husk, sluk lyset. What the fuck? Hvordan kom det fra? Pas på! Ui! Jeg blev lidt sur på en zombie, der stod ham bagved. Ups, jeg skal huske at fylde min pistol med skud igen. For helvede, pas så. Load. Ja, okay. Der går i hvert fald en der, som jeg lige når at nakke ham inden. Kunne jeg ikke? Sådan der. Gertrud er nede. Vius, hvis du har brug for hjælp, så bare sig det! Jeg ved bare, jeg ved, at jeg kunne høre et eller andet lige før. Lad os lige over til min AK. Yeah. Mangler stadig et scope til den. Kan man lige tænke om. Jeg har en fornemmelse, at der går en zombie rundt ind i den bygning derhen. Det gør jeg også. Hvor mener du, om jeg har brug for hjælp? Hvad? Hvor mener du, om jeg har brug for hjælp? Du skal huske at sige det. Du skal da ikke bare gå ind guns blazing og så bare gå loud and fuck. Hvorfor ikke? Woj! Din motherfucker, Vius! Døgn, de der. Jeg kunne høre en zombie, ikke? Og så præcis efter jeg havde hørt den, så kommer du bare løvende forbi mig. Gider så ikke have et lige så stort chok, som jeg fik tidligere. Nej, fik du hjertestopper? Nej, jeg var ved at skide i bukserne og skræk. jeg sad og ventede på, at Vius han kom hen. Så hører jeg noget, som lød som en abe. Så kigger jeg hen, så kommer Vius løvende. Så lige efter, så hører jeg bare sådan. Kigger jeg til siden, så kommer bare en zombie løvende hen, og så er der bare den der. Det er da så godt en gang imellem. Det ligger inde på min YouTube-kanal, hvis den er loadet op. Okay, så. Det er fordi grafiklyden, der er nogle gange, så kan det godt lyde, som der er aber i spillet, men det er bare fugle. Ja. Det er sgu da hyggeligt nok. Så tror jeg. Ja. Der er jo lige to crossbows herinde. Der er ikke noget lukket ud. Ah! Så er fast ved en fucking dør igen. De der døre i VEOS, de bliver altså min død. Åh, det er nu lige ved. Ja. Uhuh! Hvad for er den kvalitet? Damaged. Hvis du viser, hvor han der er. Jeg tager den jo bare op og tager den med over, Rasmus. Nå ja. Undskyld, I goth! Sorry! Nå, kunne din kammerat i sengen nu, eller? Nej, den står. Så må du hele tiden sige så godt. Jeg skulle hele tiden sige så godt. Og for alle dem, der ser streamen. Nå! Rasmus. Nå! Man synes, jeg spiller. Jeg har bare lagt den her ud i bilen. Yes, jeg kommer derovre nu. Wow! Wow, der crashed mit spil lige. Hvad? Det kan jeg lige gøre i morgen. Hvad sagde du, Maria? For helvede, nu går det ikke til sengen. Jeg snakker til Mikael om knappen uden... Nå. Okay, Vius, jeg kommer lige over og dækker dig så. Det er jo lige meget, jeg er. Nej, du står der. Jamen, det går jeg også, der er foran herinde.
Virus, virus, du er stadig inde i spillet. Jamen, jeg er ikke inde. Jamen, det er derfor, jeg siger, at jeg kommer... Det er derfor, jeg siger, at jeg kommer op og beskytter dig. Ja. Ah, så er du væk. Cool, hva'? Nå, kæft, det var tidligt. Så er jeg helt ude og så længe. Så kan du få lov til at spille i fred. Ja, det er jo klart, det der. Det gjorde altså også, da du sagde det i går. Nu er jeg lige på VC, så jeg kommer lige på tusen. Nå. Ja. Lad os se, vi har Maria. Yep. Vi har bukser, som jeg står og peger på lige nu. Ja. Vi har jak. Vi har nogle andre bukser, som du også kan få. Og vi har en vest. Og så, nej, det gevær får du ikke. Så har vi et gevær der, men du kan godt få nogle skud til den. Vi har bare ikke så mange til den, fordi det er de samme skud, som jeg bruger til mit gevær. Jeg tror, jeg klarer mig uden. Uden våben? Det ved jeg ikke. Finder bare en anden våben og slås, og så vil jeg hjælpe med. Du skal bare have sådan en her, som den viser lige nu. En ice axe. Stod der ikke SQS? Nå, nej, det er ikke den. Okay, så. Kan du se den, holder, som jeg holder ved lige nu? Nej. Sådan en ice axe. Ja, den. Sådan en skal du have. Det er tre slag på en zombie, og så er de døde. Dejligt. Og den er ekstremt hurtig til at slå. Det er godt. Ja, så kan vi også bruge den til at lave mad med. Mad? Ja, man kan lave en garden med den. Øjeblik. Prøv at vise det. Du gør sådan her. Og du make garden plot. Jeg har en fornemmelse af, at det er dig, og så er det Coffee, som der er på Twitch'en lige nu. Jeg skal måske lige skrue en smule op for lyden igen. Der er jeg tilbage igen. Det er mig, jeg har været på hvad? Jeg tror, det er dig, og så en, der hedder Coffee. Mr. Coffee Maker. Som du er på Twitch'en lige nu. Altså, jeg kigger på. Ja, jeg kan så kigge på, hvad jeg kan se, om du laver ellers. Nej, men... Slår du lidt, eller hvad? Hvilken server er ham der Coffee Maker ind på? Det ved jeg ikke. Nej, okay. Han er i hvert fald ikke ind på den samme, så meget ved jeg. Hvordan ved du det? Hey, ham der er den anden, han er kommet på. Yay. Han er Monk et eller andet. Høms. Et eller andet Monk. Jeg kan faktisk sørge for, at hvad nu, de dæk, som, det dæk, som der er worn på bilen, det er også bliver lavet virus. Time to play the deck. Pristine. Dupi dupi dup. Den er sådan med bollet. Hvor kig med det deck her, der står herovre. Og på højre side. Det hedder mamme knaldet. Og så er derfor den helt ude. Der er lidt dæk endnu. Ja. Skal prøve at se, om jeg kan fikse det. Det er ikke der kan jeg også sige, de slipper nu, det var klar over. Jo, men det kan stadig køre åbenbart. Men nu har vi tre pristine dæk, og så har vi et, som der bare ser fucked up ud. Men den siger, den er pristine. Så jeg tænker sådan lidt, vi... Kører ned i byen, eller ellers vil jeg stå her. Jeg tænker så lidt, vi kører den over i skoven et eller andet sted, faktisk. Ja, der er en anden player på. Hvornår begyndte du egentlig at streame her i dag? Mig, eller hvad? Ja, dig.
Hvornår fanden var det, vi begyndte, Vius? Klokken 6 eller sådan noget, eller før klokken 6? Nej, det var længe før, jo. Hvordan? Ja, jeg tror, klokken var... 3? Hvornår fik du din pille? Nej. Jeg er i gang, vi har gang til 10 børn. Er det jo ikke klokken 5, du fik den? Nej, jo, det tror jeg. Jeg tror, jeg tog den senere. Nej, du tog den klokken 3, for det var der, jeg tog mine også jo. Nå, så er det klokken 3. Hvis du så ved det, hvor du spørger mig. Jamen, jeg kom bare lige i tanke om det. Og så må vi have startet klokken... Jeg tror, vi starter klokken... 1:30, faktisk. Ja, det er omkring. Og, oplæg. Jeg kan sgu da... Fuck, det bliver live stream, det her. Er det ikke så helt, det der kort op? Ja, ja, den er kortet op i sådan flere, men sådan samlet sådan nok 7 timer eller sådan, når vi har været i gang. Ja, det er sgu alligevel fedt nok. Altså, Jamen, kan du bare køre den et andet sted hen? Jo, klokken, hvad godt og vel, klokken 2:30 begyndte vi Vius. Ja, jeg tager lige ved Winchester. Så jeg skal bare køre bilen et eller andet sted hen, eller hvad? Jeg tror også et eller andet sted, vi kan finde den igen. Okay. Hey, der er en bro! Whee! Der er faktisk en bro herinde, du kan holde den under, hvis den. Nå, nej. Underligt, vil du gøre det? Nå, hvem mig, eller hvad? Ja, dig. Nå. Hvem skulle vi ellers snakke om? Vius? Jeg kender ikke Vius særlig godt. Jeg kender Rasmus særlig godt. Hvorfor kender du mig særlig godt? Det ved jeg da ikke. Munden, Rasmus. Det ved jeg ikke. Du kan slet ikke sammen med din mund, der kuk kuk. Er du der? 9,5. Jo, det var det jo egentlig for ham. 9,5. Ja, okay, jeg har svært ved at holde på piger, okay? Åbenbart. Ja, men de har endnu svært ved at holde på mig, åbenbart. Det var så ikke derfor, vi slog op, men okay. Tak. Hvad? Styrk bare med selvtillid, ikke også, Stump? Du skal ikke kalde mig for Stump, jeg må glemme alt om. Okay, lille ven. Fuck dig. Nej! Ja, hvis jeg er blodig. Nej. Engine off. Nu må det godt snart blive dag, fordi herinde kan jeg ikke se en grøn vis. I kan håbe på det. Jeg kan godt se. Ja, så skal du prøve at se streamen, Vius. Ja, der er garanteret lige så mørkt. Jeg kan slet ikke se, når jeg kommer ind i skuret, så. Det er totalt mørkt på streamen også. Ja. Hvornår tror jeg, det bliver lyst igen? Der går nok et par timer i... Eller ikke et par timer, jeg ved ikke, hvor lang tid de har nat her. Okay. Det ved jeg heller ikke. Jeg tror, der går lidt nu. Eller så tag det vigtigste, og så laver vi en jump, og så fik... Oh, jeg kigger lige, om der er nogen. Hvad hedder man lige i virkeligheden? Han hedder Ronny. Rasmus, klokker din kæft. Der, hvis det var, altså det er jo ikke, fordi jeg har noget imod at sige mit navn. Men kunne du nu ikke se, at jeg ikke ville have mit navn ud på din stream? Hvad har du gjort nu? Det er blevet sagt rigtig mange gange, så... Og det har jeg ikke lige lagt mærke til. Ja, teknisk set, ja, det ved jeg godt, men... Du har bare skrevet det på Steam eller sådan noget, fundet mig, når jeg er resten på scenen. Jamen, jeg har fundet et dæk mere, hvor du hen er. Jeg holder... Ja. Øjeblik. Hvis du... Hvis du render ud af, hvad har du nu... Okay, jeg kommer ind og ind mod byen. Lige inden ved indkøbscenteret. Nej. Oh midt i byen. Som du ved, jeg holder mig langt væk fra store byer. Det her, det er en lille by. Jeg holder mig også væk fra små byer, okay? Ja, nu kommer du herind alligevel. Du ved, hvor politistationen er. Jeg skal ikke til, hvor du er, så kommer du op og læser. Jeg kommer ikke i bilen! Nå, okay, jamen hvilken sig? Du kommer der, jeg er lige fremme. Jeg ved en ting. Say hello to my little friend! Hvad siger du? Ja, jeg står hernede ved indkøbscenteret. Kæft, jeg kan godt mærke, at jeg ikke vant til at sidde her. Jeg plejer at kæmpe mine ben op nu. Det kan jeg ikke nu. Åh, for helvede. Ah! Der er indkøbscenteret. Jeps, den er her over bilen.
om på den anden side, der er dækket. Jeg skulle lige til at sige, nu har du kraftedeme ikke fundet en til. Nej, jeg har fundet det dæk. Åh, ja, det smækker vi bare på. Så får det der anden knippet dæk væk. Ja, jeg kan sgu da bare lave det nu. Jeps. Ja, det var hen til politistationen. Åh, Christine! Op for helvede. Der var en zombie, der bed ham i måsen. Åh, så kommer der zombie-virus. Så er det vist for tid at komme ud af byen. Fem nej. Det vil nok være en god idé. Så kender du vist ikke virus. Det gør jeg nok ikke, nej. Nej, fordi det er sådan med... Ha, der kommer zombier! Ha, jeg nærker dem. Håber fem ikke den der... Det er også den rette indstilling. Nej, det er det ikke. Jo. Ikke når man ikke... Nej! Det er fordi du ikke har spillet der her nu. Du har ikke set hvor hurtigt du kan få en hel her efter dig af dem. Hey, jeg tager den tid. Det er jo derfor man har giga gun. Åh, oh, nu okay. Det var da sådan lidt. Hvad fanden gør vi så lige det? Det ikke fordi jeg overvejer at gå ud og ryge igen. Jeg sidder allerede og ryger sammen med Mikael. Det er godt. Det er dejligt. Ja, det er godt med en monster her ved siden af mig. Og chips ved den anden side. Og... slik tæt på mig. Ja, du er sgu lige så slem med energidrik. Ej, det er så ikke mere, du. Nej, måske ikke mere, men det var du eddermame dengang. Er du gal? Det havde jeg også råd til det. Der var der sådan hver eneste gang, at jeg var der. Energidrik! Så jeg taler om, når jeg selv havde energidrik med, så er det bare den der, så er den bare væk. Ja, så havde jeg nakket din energidrik. Ja! Når jeg gerne vil nyde min, hvad hedder det nu, energidrik, så går der, hvad hedder lidt, skal til at tage en slurk af den. Skat, hvorfor er der ikke noget i den? Jeg har ikke gjort noget. Jeg er en engel med glorie på. Jeg troede, det var en engel med horn. Mikael spørger, om du kommer med på Teamspeak. Selvfølgelig. Hvad sagde du? Selvfølgelig. Bare sig til, når han skal... du kan bare lige sige til, når han er oppe i toppen der, fordi så skal vi lige hive ham ned. Jeg vil stadig ikke få fikset, så vi jeg kan. Det kommer du ikke til. Nej, fordi det er sikkert et eller andet random halløj. Nå. Nej, det er... Er du død? Nej, der går en zombie ned i gulvet. Okay. I det mindste er det ikke en usynlig zombie. Nej. Men... Men virus, den vej jeg kommer ind af. Ja. Der skal du bare ud af. Gik ikke helt, som jeg gerne ville have det. Hvad så? Og jeg prøver bare lige at sætte noget til, mens jeg venter på dig.
Hvad for noget siger du? Kan du tage en med til mig? Ja. Nå, er det ikke noget med, man ikke kan lommelygte i den? Nej, så kan du ikke lommelygte. Nå, lige meget. Hvad er Maria? Ja. Hvad, kan du høre noget lige nu? Ind på, altså ind på streamen? Nej, det kan jeg ikke. Så hører jeg dobbelt. Nå, nej, jeg taler ikke om nogen tale. Hvad mener du så? Prøv at slå lyden til den. Hvad kan du høre lige nu? Jeg har sat det til. Jamen, hvad kan du høre? Dig. Kan du køre noget andet? Jo, musik. Yes, det virker. Hvorfor siger du to ting på en gang? Det er fordi, at der er noget delay. Der er åbenbart delay på views. Det eneste, jeg er bekymret over, det er, om der overhovedet er lyd på inde på streamen. Altså, i spillet. Det var det, hun lige sagde. Hun kunne lige høre, at du snakkede. Nej, hun kunne høre musik og stemme. Det er meget, meget... Musik, og så kunne jeg høre dig sige noget, og så kunne jeg så... Ja. Du kunne høre dig i headsetet. Og du kunne høre dig selv, og sikkert også. Så går vi jo i gang igen. Nu kigger Michael også på. Yep. Hvor langt skal jeg ud af vejen? Jeg kan snart spille nu. Nice. Rasmus, hvor langt skal jeg ud af vejen? Hva? Yes. Nå, Højre. Højre? Eller skal jeg... Kig, ja, kig til højre. Når den holder der? Ja. Det er fordi, jeg lige sad ved at tjekke, om der overhovedet var lyd på streamen. Nå, så Michael han sidder også og kigger på. The fuck? Hvorfor står du der, Vius? Ja, det er min hoved, den skrammer mere her på mig. Hvad har du på dig? Sådan en virkelig creepy stemme, mand. Det er jo skud, jeg kan bruge. Ups. Du har ikke fundet nogen Glock, kan jeg gætte mig frem til? Nej. Skal man ikke lige... Det kan du gøre og snakke, eller hvad? Nej. Ja, ja, det siger jeg også. Ja, er du sikker? Fordi jeg kunne altså høre os lige før. Så prøv lige noget her. Øjeblik. Jeg bliver lige smidt ud igen. Ud fra serveren, eller hvad? Ja. Det er snart, jeg kommer ind og hente en bil her.
Jeg tror nok mere, det er det der dæk, som ligger ham på den anden side. Men jeg har smidt det. Fundet det. Hvad er det blevet bedre den, Michael? Jeg vil stadig ikke kunne. Nå. Jeg skulle bare ind og score for spillet. Ja, hvor er den? Skal man ikke lige stå foran mig? Det har han gjort. Nå, jamen, det var mig, der så score for spillet. Så er det en eller anden med din computer, så meget kan jeg sige. Umiddelbart ikke. Kan du høre os snakke, Michael? På Teams kan jeg, men ikke ingen tvivl. Okay, så det vil sige, at har du hvad er det nu? Har du sluttet noget til? For eksempel, måske muted den eller sådan noget? Wow, der er fem, der kigger på nu. Det er lige mærke til. Jeg kan se 5, men nu det som jeg bruger, det er sådan du kører, Vius. Hvad siger du? Du kører. Kører jeg eller hvad? Ja, du kører. Okay, så kører jeg. Ha, svin! Seriøst? Ja, så får vi se, om vi skal løbe. Pas på træet! Åh, det er bare højt, det der. Nu er det ikke sådan, du har smidt noget foran bilen, Rasmus Høl? Ikke så vidt jeg ved. Bak for en sikkerheds skyld. Det er det, jeg prøver på. Nu ligger der ikke noget bag bilen eller foran bilen, vel? Vi satser. Du kan ikke satse, Rasmus. Jeg kan ikke komme til lige nu. Kan du ikke? Hvis jeg har ikke holdt her i hvert fald. Jeg prøver lige at køre for mig. Så bakker den. Pas på træet bag dig. Pas på træet! Hvad fanden kan du mig møffe? Endelig, hva'? Lad os tage en tur rundt på bilen. Ja, vi kan lige så godt snart begynde at køre ned mod vandet, faktisk. For ja, den er færdig med at downloade. Nå, ja, det kan jeg godt. Hva? Ja, ja, men det er ikke det, jeg griner af. Det er fordi, jeg satte noget musik på, som hedder Eurobeat. Fra en anime-serie, hvor de drifter i. Og det passer til, når du præcis når jeg satte det til, så begynder du bare at køre rundt, som om du bare drifter rundt hele tiden. Det er det, jeg griner af. Så jeg kan godt køre, hvis det er. Det har ikke noget med det, det er bilen. Så prøv at køre ned på vejen og se, hvordan den kører der.
Snart 2 timer har vi været i gang den her med den her stream. Ja. Selvom den vi lavede tidligere i dag, den var længere. Er det ikke 3,5 timer eller sådan noget? Lad os se, hvad den kører her. Altså, ellers... jeg tjekker lige om ham, der er dem, der er en bog. Yes, den er stadigvæk. Glider den ikke stadig lidt? Jeg skulle lige til at sige skilt. Jeg vil gerne have den der Jeep der faktisk, hvis vi kunne. Daisy færdig, men ikke. Ja. Hvad siger du? Når jeg trykker på den, så gider den ikke ud. Nå, jamen du skal lige give den noget tid, du. Der burde gerne poppe sådan en op. What the? Rasmus? Ja? Det ved jeg ikke! Oh my god! Næste gang, så lader du den altså bare lige der. Ja, lige pludselig popper forkølerne af. Bare løg med streamen! Ja! Torsen på tur! Jeg ved ikke rigtig, om jeg tør at køre med en bil her, hvis der er faktisk en tænkende på. De falder sgu ikke bare lige pludselig af! Du skal bare... Prøv at, den var også ruined. Det er næsten mere sikkert at køre lastbil, for at være ærlig. Mikkel, han downloader også billederne. Nå, køber det. Han havde sgu da ikke penge til det, vel, Mikkel? Jo. Kommer bare den der. Jo. Du vil ikke følge dig udenfor, eller hvad? Det er selvfølgelig rigtigt. Det er også derfor, jeg har taget fra min budgetkonto. Hører du din kammesmand? Jeg holder stille lige nu sammen her, du bare. Nå, men vi er bare på vej ned mod vandet, er vi ikke? Jo. Ja, så skal vi vel finde et eller andet sted at være i sikkerhed dernede. Det gør ikke det. Eller det kommer an på, hvor lang tid Michaels den tager om at downloade, selvfølgelig. Det ved jeg ikke. Prøv at trykke play igen. Så prøv at gå ind på jobliste og lige finde ud af, om der er noget, som er, der hedder Daisy, som kører. Wow! Fuck, jeg har lort FPS. Wow! Hold da. Hvorfor er jeg bare ulovlig i gang? Nej! Jeg lader lidt der. Hvor fanden lækker den lige pludselig så meget? Hvor kan det komme til at være, jeg starter her? Hey, det er den der tæt på Green Mountain! Ja, jeg var... Den er der ikke, eller hvad? Skal jeg genstarte den så? Guys, jeg genstarter lige min computer. Yes. Se, stump. Wait! Kom på lidt, men jeg igen. Ja, selvfølgelig, jeg bløder. Det bruger det ikke til at slange til min computer. Det kommer an på nettet jo. Jeg downloader 150 i upload, mener der.
Hvor meget betaler du for nettet? 230 måneden. Ah, fuck min røv, virus! Christy fuck, yeah, fik et chok. Øj! Jeg skyer almindeligt igen. Jeg tror måske, jeg ramte bilen. På hvems? På din, eller hvad? Ja. Wow, det gik hurtigt! Nej, den er klar om 10 minutter. 10 minutter kvarter, den er klar. Altså, det er sådan set, det er sådan hip som haps, hvad du tager. Der var en cola. Okay. Der er hvad? Der er dæk mere her, hvis der var. Jeg ved ikke, hvordan bilen har det. Men altså, jeg har en fornemmelse af Maria, det blev, hun blev nødt til bare at køre normalt. Det tror jeg, hun siger. Ja. Ja, kom nu. Jeg tager noget bare op normalt, du får se det. Ja, men det, altså det... Hvad du... Nå, FNX, du finder skud til. Ja. Det er sgu da altid, det er sgu da positivt nok, at du finder skud til den. Det er det, ja, for det er den, som du mangler skud til, som en i helvede. Ja. Seriøst? Har du rendt rundt med en MP5? Ja, den samme job over i Tyskland. Har du så også magasin til den? Nej. Har du skud til den? Nej. Er du lov at tjekke bilen? Du skulle bare lade den flyve. Nej. Ja, jeg tænkte nok. Hvad så? We got a wheel damage! Igen. Det er utroligt så hurtigt de hjul, de bliver ved at have ødelagt. Men nu er den i hvert fald repareret igen. Og nu er mit spørgsmål bare. Ja, ja, selvfølgelig. Hvad så? Forhjulene igen. Vi skal måske også... Jeg har godt mærket det download lige nu. Hvorfor? Jeg har kun download speed 6 lige nu. Ja, hvad siger du? Min download speed er 6 lige nu. Altså gigabyte eller megabyte? Ja, okay. Men det er 13 minutter, så er downloadet. Nå, jeg sætter mig ind i bilen, virus. Ja, ja, ja. Der er kun også på, så... Men er bilen lavet nu, eller hvad? Ja, det burde den gerne være. Okay, det var godt. Nu må jeg lige tænke over det. Jeg ved godt, der står rygepause lige nu, men... Jeg skal altså lige tjekke, for det er, hvis ikke jeg har fået smidt det der wheel repair, halløj. Men det havde jeg heller ikke. Ind i bilen, så ville det nok være en god idé at lige få det gjort. For helvede! Hva? Der er et ekstra dæk herovre, hvis det går helt galt. Nå, hvilken kvalitet? Damaged. Ja, okay. Jamen, det er jo mest alt, fordi jeg har smidt den ind i bilen, for at du kan reparere, mens jeg er ude at ryge. Hvis det sker. Nå, se som lidt. Yes. Hvorfor skal man gå udenfor for at ryge? Det skal man der, hvor han bor. Ah, det skal man også have, hvor jeg bor med. Jeg magter det ikke.
Altså tøser. Jeg synes ikke, der er nogen, der svarer. Ja, det tror jeg gerne. Hvem sidder og skriger baggrunden? Ja. Nej, nej. Jeg tager, han taler om det, når jeg får chok. En af videoen, som der er der på, der får et kæmpe chok. Ja, jeg blev bare bange. Jeg fik bare et mega chok. Jeg havde lige set virus. Og så kommer der bare sådan en eller anden fucker løvende lige efter. Jeg har hørt sådan en lyd, som lød som abe. Ja, det, der er nogle lydende af hende. Der er lige fucked up. Ja. Lød lidt som en, en abe. Så og præcis efter, så ser jeg virus. Og så kigger jeg til siden, og så kommer der bare sådan en zombie flyvende ud i ansigtet af mig. Når man taler om zombier, så kommer der en zombie løvende. Ja, det har jeg så gjort længe nu. Kan du tale med det igen? Ja, et lille øjeblik. Ja, jeg kommer nu. Så skal du nok bruge noget bind, hvis du bløder. Fuck. Det lavede den der bug der med at hele tiden slå igen. Du har fået bandet, der ikke er? Og skal jeg køre, eller hvad? Maria, hvorfor trykker du ikke bare, hvad er det nu, deltage i spillet? Det ved jeg ikke. Fordi det er lige så nemt, hvis du bare hopper, hvis bare begge to hopper ud den, jeg ved ikke, Michael, er du kommet ind? Ind på hvad? Ind i DayZ? Nej, jeg skal lige downloade. Jeg er på 65% lige nu. Okay. Det er bare, når du kommer ind i spillet, så siger du bare, exit. Men hey, Michael, kan ikke lige få hendes, smække hendes grafik ned indtil, at nu hvor hun alligevel er inde i spillet? Ja, godt. Bare smæk alt på det laveste, det laveste, og alt, hvad der kan slås fra, slås fra. Specielt motion blur, det blev hun ned og med træt af til sidst. Og headbob. Ja. Headbob og, hvad hedder det, motion blur. Ja, ligesom i virkeligheden. Ja. Ja, det hopper, ja, det hopper frem og tilbage, så det ser dumt ud, hvis du går på hook, og der er en, der går foran dig. Det hopper da ikke frem og tilbage i virkeligheden. Det ved du da ikke noget om. Nej, det hopper frem og tilbage i virkeligheden. Seriøst? Ja. Det er ikke sjovt, det er ikke, at det bare flader ikke. Hvad? Bare fordi du har nogle store nødder? Åh, oh, fuck that die. Det er jo sgu da en kompliment! Nå, nej nej, ja, hvad er nu? Vi, bare, du kan bare gå ind i inventoryen og gør det derfra. Kan man, kan du tanke på den her måde, Vius? Nå, nej, nej, du skal bare gå ind i, hvad hedder det, configuration. Nå, jeg stopper altså lige streamen.